Hej med jer, børn. Jeg hedder Tue. Det er rigtigt. I sidste uge, der snakkede vi om at have hår på tissemanden og tissekonen, og vi fandt ud af, at det er helt naturligt. Jo mere hår, jo mere naturligt er det. Men i dag, der skal vi snakke om ytringsfrihed. Men hør, hvad er det for noget? Ja, der må vi hellere spørge min gode ven, herr Møller, om han ikke kan hjælpe os med at finde ud af det. Hej, herr Møller. Hej, Tue. Ja, det her, det er herr Møller, og han har ytringsfrihed. Og det betyder, at han kan sige lige, hvad der passer ham, også selvom det går ud over andre. Herr Møller, kan du sige hej til alle børnene? Hej, Tue. Du er fisk med en flot fyr. I, tak skal du have, herr Møller. Kan du sige hej til børnene? Hej. Hej, børn. I er nogle røvsyge børn, der lugter af tis. Ja, der kan I selv se, unger. Herr Møller, han siger lige, hvad der passer ham. Jeg synes, vi skal tage en overskæg på paven. Ja, det var da en god idé, herr Møller. Så kan alle børnene derhjemme jo også være med. Det, I skal bruge, det er et billede af et, sådan et religiøst overhoved som det her. Og så har I en dejlig... Hej, Tue. Hej, Sonja. Det er min veninde, Sonja. Ja, du må altså undskylde, hvis jeg blev lidt nærgående der den anden aften. Ja. Tue, måske vi skulle koncentrere os om at lave lidt børnetv. Ja, selvfølgelig der, men jeg tror da godt, at børnene lige kan vente et øjeblik. Kan I det, børn? Ja, det kan de godt, Sonja. Det kan du selv høre. Helt ærligt, Sonja, der, hvis jeg ikke havde været så fuld, tror du så, du ville have overvejet at knalde med mig der? Tue, gider du ikke godt stoppe nu? Okay. Hej, herr Møller. Hej, Sonja. Jeg synes, vi skal male overskæg på paven. Møller, det tror jeg ikke er en særlig god idé. Der kunne jo være nogle børn, der blev kede af det. Åh ja, men der skal jo altså huske, Sonja, det er jo herr Møller, der har ytringsfrihed. Så han kan jo sige og gøre lige, hvad der passer ham. Ja. Du lugter af sved. Møller, det er ikke ytringsfrihed. Det er faktisk noget, som hedder mobning. Ja. Men du lugter faktisk lidt af sved. Okay, Tue. Men altså, jeg er da glad for, at du er enig med den dukke, som du selv styrer. Men det er stadig ikke ytringsfrihed. Lugt af svin! Lugt af svin! Nu skal I altså lytte godt efter. Fordi bare fordi man siger, hvad man tænker, så er det ikke ens betydende med, at det er sandt. Og du bruger en deodorant, der hedder No Friends. Ej, helt ærligt. Tue, gider I ikke? Gider du ikke godt lige? Ja, okay. Fyha, herr Møller. Sonja, der sidder her, hun er faktisk en rigtig sød pige. Selvom hun er temmelig karrig med den. Stop nu, Tue. Børn, i dag så havde jeg tænkt mig, at vi skulle lave noget, som hedder kartoffeltryk. Jeg vil gerne have lov at tegne paven med en lort på hovedet. Nej! Det synes jeg, er en god idé, herr Møller. Ja. Det er ikke en særlig god idé. Jeg har ikke lyst til at gøre nogen kede af det, Tue. Hvordan tror du så, jeg havde det der den anden aften, da du slog mig, og jeg stod der med bukserne nede om anklerne helt ærligt? Altså for 10.000. gang, Tue. Du er ikke min type. Ja, det kan godt være, men Tue, du er heller ikke Tues type, fordi du er simpelthen grim. Din røv, den ligner sur dig. Tue, har det her noget at gøre med, at jeg ikke gider at bolle med dig? Nej. Men det kan jo godt være, at Tue heller ikke gider at bolle med dig. Det er lige så svært at komme ind i dit underliv, som i det, det er. Ja, men Tue! Tue, har du nogensinde tænkt over, at det måske faktisk skulle have noget at gøre med, at du lugter ud af munden og er blevet ret tyk? Det skal du ikke sige om Tue. Jeg har da ytringsfrihed, ligesom Møller.
Ja, ja, men der er jo da helt misforstået det der, Sonja, fordi nu er det jo altså hr. Møller, der har ytringsfriheden, og ikke dig. Nej, det er nemlig rigtigt. Dit kæmpe kapitalistiske købekælling. Jeg gider ikke mere, Tue. Hvorfor pokker tabte Sonja godt nok knotten der, var? Au, au, au. Sådan det godt, men jeg ikke har brug for sådan nogle sure kællinger for at have det rart. Hej, børn.